galt for det her Brøndby-hold. Og der er altså spillere, der er med fra start i dag, som kom ind og var med i det her kollaps. Så de skal selvfølgelig ind og gå ind og vise sig fornuftigt fremover for Thomas Frank. Her tænker jeg blandt andet på en Martin Albrechtsen, som godt kan gå ind og få en nøglerolle her i foråret, i og med, at de ser ud til at tømme lidt ud midterforsvaret, Poul. Altså Almebæk væk, Semberge ryktes også væk. Ja. De har jo kun 3 de steder midterforsvar. Men de er lidt nødt til det, synes jeg også. Du kan ikke holde så gode spillere ude, eller spillere, der er købt til at være gode ude, så det virker rigtigt også for træningsmiljøet at gøre det, og så må du kæmpe dig igen med lidt færre jo. Men det kræver så også, som man siger, at Albrechtsen er tilbage på niveau, ikke? Og et andet fravær, det er altså også Alexander Szymanowski, som han startede ude i kampen i lørdags imod Boleslav. Han startede også ude i kampen mod Hoffenheim. Han kom så ind i den her blamage i anden halvleg. Jeg har ikke set kampen, så jeg ved selvfølgelig ikke, hvordan han har gjort det. Men han starter ud igen i dag, Poul. Faktisk det eneste etablerede navn af dem, der er med, er tænkt som førsteholdsspiller, og selvfølgelig også tjener en ganske fornuftig hyre. Der er ikke for noget spilletid nævnligt indtil videre. Det er vel også et tegn for Thomas Frank om, at han ikke er helt tilfreds med det, han ser på Szymanowski. Afgjort, fordi det er jo en sportslig vurdering. Det er jo ikke, fordi han vil genere ham, eller gerne vil have, han forsvinder, eller et eller andet. Han synes simpelthen ikke, han er god nok. Og når man ikke er det, som så etableret spiller, så er det en god idé at finde noget andet, hvis det overhovedet er muligt for ham, ikke? Og det bliver altså et par unge kanter, som Brøndby spiller med i dag. Her fortæller vi lige Michael Falkeskov, som altså får en chance for at imponere Thomas Frank. Men det er altså den unge Nikolaj Laursen og så Andrew Jusager, som kommer til at ligge på de 2 kanter. Og så må vi formode, at Ejl Nunez kommer til at ligge lige bag Holmberg Fridtjonsson. Og så også en interessant konstellation, altså den her Lebogang Piri med Christian Nørgaard. Ikke den store fysik på de 2 centrale midtbanepositioner. Og spændende at se, hvordan de kommer til at stå imod de her svensker, som i formodet lidt kommer ind med noget power. Det plejer svenskerne at gøre. Ja, det gør de. Normalt vil de være godt organiseret og komme godt nok i lavt pres, men i pres og spille meget kompakt og gå til den. Altså, for dem er der ikke nogen venskabskampe, og det er jo halvdelen over, de skulle spille det, så de skal nok være motiveret og tændt til at vinde de tacklinger. Ja, kampens dommer, Ricardo Barcinho, som han hedder, er klar til at sætte opgøret i gang, og et Örebro-mandskab, som jeg også lige har noteret mig, nu har vi været meget omkring Brøndby, det er jo også et reservehold, som Örebro de stiller med, som jeg kan se det, så har de faktisk kun 3 etablerede førsteholdsspillere i den her startopstilling, så vel også et hold, som ligesom Brøndby tager den her træningsturnering sådan lidt med gramsalt. Det handler om at se så mange ansigter som muligt. Ja, det er den ene ting, og den anden ting er, hvis du lægger for stor vægt på kampene, så får du jo ikke trænet, og der er jo meget idé i at træne hårdt og intensivt, og med det, der skal virke, og så må kampene have lidt anden prioritet hernede. Det er vigtigt at have dem, men det er også vigtigt, at de ikke fylder hele træningslejren, og det ser ud til begge hold, det er det, de gør, ikke? Svenskerne har jo så også stadigvæk lang tid tilbage, kan man sige, før de spiller, ikke? Vi så et Örebro-mandskab være lidt nede i sækken imod FC Midtjylland. Det så ud til, at jyderne de skulle køre den kamp sikkert hjem efter, hvor Duncan havde bragt den foran i første halvleg. Men Daniel Gustafsson fik altså lige prikket udligning ind med 4 minutter tilbage, og det betød altså en pointdeling, og så den her efterfølgende strafsparkskonkurrence, den tog Örebro sig altså af, og derfor så har de fortsat en god mulighed for også at komme frem i finalen, og jeg ved godt, Poul, at de selvfølgelig ikke går så højt op i resultater hernede, men sådan en sejr for de her 2 mandskaber. Jeg tænker måske, at endda for Brøndby ville det jo være rigtig lungevaldigt at komme i en finale på lørdag. Ja, men helt sikkert, og når du er dernede, og når kampen bliver fløjtet op, så spiller du for at vinde, og det må da være sjovere at spille om førstepladsen end om fjerdepladsen, ikke? Så selvfølgelig betyder det noget nu, når de er i gang, at man så stiller med mange reservespillere, men omvendt, de er jo i truppen, fordi man regner med, at de kan spille. Albrechtsen klart den mest rutinerede Brøndby-spiller på banen med anførbindet, og får også et frispark her i duel med Karl Holmberg. Typisk svensk. De 2 midterforsvar spiller sammen 3-4 gange, kommer nu på en af 2 baks, og så ser du en diagonal aflevering eller en dyb aflevering. Og du kan se, at deres midtbane ligger ekstremt tæt, så Brøndby skal vende sig til, at der bliver ikke meget plads at spille på. Så hvis de spiller langsomt, så kan det godt blive rigtig, rigtig svært for dem. Se det igen, svenskerne støder op i pressen, næste garderer. 2 angriber prøver at holde tempoet lidt nede og lokker ligesom forsvarsspillerne hen, hvor de gerne vil have dem. Og så kommer det her. Ja,
Ja, Christian Nørgaard med farligt boldtab. Holmberg alene igennem. Lige ved at få taklet sig frem til en skudmulighed. Dumic og Nørgaard i fællesskab for ryddet op. Og Piri etableret. Men spændende at se Christian Nørgaard i den her lidt mere dybe playmaker-rolle. Han er jo en rigtig dygtig fodboldspiller, og han er en spiller, der gerne vil suge spillet til sig. Men han kommer til at ligge lidt dybere i dag. Det er lidt den rolle, som Ørnskov normalt har. Han slipper så ikke lige så godt for det i første omgang her. Nej, det gør han ikke, men umiddelbart vil det være en meget god position til ham, bortset fra det defensive, men når du har bolden, vil det jo være fint, for han har lidt mere plads, han har idéerne i spillet, ikke? Men det går stadigvæk langsomt, synes jeg. Ja, så sidder der nok nogle Brøndby-fans derhjemme, og godt kunne have tænkt sig at se den nye svenske signing, som jo blev officielt i går. Johan Larsson, der blev hentet i Elfsborg for, hvad der menes at være næsten 4 millioner gode danske kroner. En meget, meget målfarlig højreback, som Brøndby har købt, men han er altså ikke i betragtning i dag til holdet. Han kom ned til træningslejren i går, og har kun lige trænet med her i formiddag, hvor de havde træningspas. Og vi må altså vente til lørdag med at se ham i aktion, men en spændende indkøb, en offensiv højreback, kan vi forstå. Var det det, de har brug for Brøndby? Og jeg synes også, Frederik Holst mange gange gør det, ikke? Spiller offensivt, men de skal spille med høje backs. Og der skal også kunne skiftes på pladserne. Deres backs, det kan du også se i opspillet, når de smider en central midtbane ned. Backs bliver kanter for dem meget, meget tidligt i opspillet. Og skal kunne det. Lige så meget, som de skal kunne forsvare. Ja, det betyder altså, at konkurrencen den skærpes i Brøndby-truppen, som nu har to meget, meget solide højrebacks. Svend Krone var jo den tredje af dem, men han er sendt på lån i første division i Brøndshøj. Og så har vi også set, at der er åben slagudveksling over i Brøndbys venstre side. Jeg snakkede med Thomas Frank her tidligere på ugen, og han sagde, at den var altså helt lige mellem Risa Domisi og Patrick da Silva. Og det var da Silva, der fik chancen i lørdags mod Boleslav, og gjorde det faktisk ifølge undertegner Jesper Thyssen, som kommenterede der. Rigtig, rigtig fornuftigt trænet offensivt. Og så får Risa Domisi chancen i dag, og det er jo en sund konkurrencesituation, men også hårde vilkår. Jamen det er det, men omvendt er Brøndby også et hold, der skal kunne magte det pres. Altså, du spiller i Brøndby, så ved du godt, at du skal spille bedst hver gang. Og jeg synes, det er helt fint. Akker har også været ude at sige, at han synes egentlig, at der er for lidt pres på i Brøndby, ikke? Hvor mange siger, at der er hårdt pres. Det er der jo, men det er der i Superligaen generelt, og det er der voldsomt meget i Brøndby, og det er en god læring for dem. At de skal være der. Der må ikke være nogen koncentrationsflægt, heller ikke en kamp som den her. Du kan spille godt og mindre godt, men i afgørende facetter skal du være på i forhold til din modstander, og du skal vise, du har den intensitet og den koncentration hele tiden. Nunez, der lige fik et frispark i duel med Nordin Gerzik, en af de mere etablerede spillere på det her Ørebro-mandskab, der ligger og holder balance på det hele på den centrale midtbane. Her Holst har trådt med frem, og så Risa Domisi. Josager tilbage til Domisi. På Domisi og Josager har netop været på træningslejr med det danske U21-landshold her. Lumsk indlæg, som er lige ved at nå frem til Holmberg Fridtjonsson. Det er fint chippet ind. Brøndby holder, det ved jeg ikke, om man skal lægge noget i forhold til sæsonstart, men de spiller meget lavt, synes jeg. De vil slet ikke prøve at vinde bolden før midterlinjen. Hvor jeg har hørt Thomas Frank sige, at de skal arbejde mere med det høje pres, så er det her i hvert fald en kamp, hvor de ikke gør det. Og ja, med enkelte midler, at Ørebro, de får hættet sig frem til en god chance faktisk. Afslutning for Jonathan Lundberg. Lukker målsparkene. De vil gerne have Brøndby til at sparke bolden op. Ja, simpelbold her for Hakinge. Det er jo fint direkte spil, ikke? Op på en bak, der var med en førstegangsaflevering, sender den videre. Det der kan jeg godt forstå, at Ørebro gerne vil have Brøndby til at gøre. Der vil de have det svært. Ja, han bliver liggende. Holmberg Fridtjonsson, som jo egentlig er kastet meget godt til at være den her targetmand. En rolle som jo en mand, der i øvrigt spillede i lørdags, og noget han
selv har snakket med Thomas Frank om, at han nok helt mere primært skal bruges som topangriber for Brøndby, Johan Elmander. Og det var lidt anderledes end det, vi så ham i efteråret, og det betyder så, at der nok også er rimelig lang spilletid for ham her. Holmberg Fridtjonsson, som jo nok bare må sige at være en form for backup for Johan Elmander i forhold til det her Takkelmann-prædikat. Ja, det må vi klart gå ud. Men jeg synes, det er spændende nok, at de bytter lidt rundt på Pukki Elmander, ikke? Altså Pukki, som også forsvinder væk nogle gange fra det farlige om. Han kan rigtig mange ting, men det er jo ikke sådan, at han kontinuerligt i sin karriere har scoret rigtig meget. Så det kunne godt være en god idé for dem. Ja, Pukki, som jo fik den her rolle ude til venstre i lørdags. Og det er altså også en mulighed, som Thomas Frank han arbejder med. Det betyder jo så, at der bliver åbnet op for både, at Ariel Núñez og Pukki kan være på banen samtidig, for eksempel. Han fik sig en over øjet her, prøv at se. Ja. Den er altså godt hævet op allerede for Fridtjonsson. Han er ikke sjov at løbe rundt med. Får han en albu, eller er det bolden? Nej, det er albu. Han får albuen. Ja. Og det er den unge Eidur Sigurðsbjørnsson, som kommer op med sin albu på Fridtjonsson. Det så nu ikke så bevidst ud. Nej, tror jeg ikke. Hvor han tager. Han siger tredje gang nu. Han. Og så Jus her med noget han skævert. Det er ikke så sikkert det, som Brøndby har lagt ud med de første 9 minutter. Har haft mange unødvendige boldtab. Nu ved jeg jo ikke, hvor meget de her har trænet i formiddags. Hvis det har været et fuldt træningspas, så kan man selvfølgelig godt forstå, at du specielt i starten af kampen har lidt tunge ben. Det ved jeg så ikke, om de har, eller om de er skånet lidt, men der er i hvert fald mange fejl over. Og så er der måske lige muligheder her for Brøndby, og Núñez, der forsøger med en lumsk afslutning, og den er faktisk ikke helt dårlig. Skaber lidt problemer dernede for Jakob Rine. Nej, det var heller ikke nogen ekstraordinære gode målmandspræstationer. Han stod rent faktisk derinde, jo. Ja, det er okay. Det er altid noget, han er høj, fordi ellers havde det været sådan et mål, man scorer ned i Lilleput. Rækkerne, ikke? Sådan en lang ballonbold der. Men Núñez her fint med lidt optimisme og lidt frækhed også. Hjørnespark til Brøndby. De havde faktisk en del gode varianter imod Boleslav i lørdags, og det er også noget, som de har arbejdet målrettet med, eller noget, de vil arbejde målrettet med Brøndby. Og få lidt mere ud af de her dødbolde, der har ikke været så farlige i efterårets Superligaen. Men det lykkedes faktisk at score til 1-0 imod Boleslav efter et hjørnespark, og det har de selvfølgelig været godt tilfreds med i Brøndby-lejren. Ja, det er jo sikkert 25% målene sådan all over, der bliver scoret på det, og hvis du ligger væsentligt under det, så må du jo gøre en indsats for det. Altså, det er jo mange gange en nem måde at åbne kampene på, kan man sige. Når først det står 1-0, så bliver det ofte en anden kamp, men det der åbningsmål, det skal jo nogle gange fremprovokeres på andet end possession. Ja, der er lidt delt meninger om, hvem der har egentlig scoret målet i lørdags. De fleste steder står der en Akker opført som målscorer, men nu sad jeg og så kampen, og var altså ret overbevist om, at det var Dummis, der prikkede den ind, men mon ikke arrangørerne synes, det lyder meget bedre, at det er Daniel Akker, der stod som målscorer. Det er bedre for turneringen. Ja, så holder de det bare på det. Så det er lidt synd for Dummis. Núñez, han kommer fint op her, Fridtjonsson, og det er det, han er med for. Den store islænding, som altså er i Brøndby på en lejeaftale for Celtic. Jeg skal ikke rigtig komme igennem. Og så går Núñez lidt for meget på kroppen. Kristoffer Viktorsson. Men det er jo ikke en kamp mål på de første 11 minutter, hvor Brøndby ikke har fundet melodien til at spille. De halter lidt efter, de er lidt passive. Står lavt, vi kan også høre, der bliver råbt ud fra. Kom op, kom længere frem. Dumic fanger lidt ud af position. Er til at gøre det færdigt ude. Ved siden af en bold, der bliver rettet af 1-0 til Ørebro.
Ja, og den kommer altså i og med, at Brøndby-forsvaret bliver rykket godt og grundigt rundt. Jeg tror, det er Sebastian Ring, der sidst enden for afsluttet, og en bold, som fuldstændig snyder Michael Falkeskov ind i Brøndby-målet. Og 1-0 til Ørebro, og vel egentlig ikke specielt ufortjent. Nej. De startede frist, svenskerne. De har været meget mere i feltet. Selvfølgelig er det et heldigt at afrette, men de får mange spillere deroppe jo. Og tager chancen her, og de har jo... Ja, de har 3 spillere deroppe, ikke? Men de søger feltet mere end Brøndby gør. Og så kommer der jo lidt flere tilfældigheder, så det er ikke... Vi var lige inde på det for et minut siden. Det er ikke et Brøndby-hold, der er kommet i gang endnu. Nej, heller ikke verdens bedste aktion af Risa Domisi, som nærmest ligger den til rette for Sebastian Ring. Ja. Der ligger lige på kanten af feltet, og det er selvfølgelig ikke verdens bedste idé. Den skulle nok have været lidt længere væk, og så var det så Christian Nørgaard, der selvfølgelig var uheldig at få rettet skuddet af, og ingen chance derinde for Michael Falkeskov. Med 1-0 til Ørebro, og det betyder altså, at svenskerne er på vej mod finalen på lørdag. Brøndby kan godt bruge uafgjort. Her, Domisi, altså var lidt uheldig omkring 1-0-målet. Deres opbygningsspil fungerer ikke godt. Altså, hvis du vælger at tage Nørgaard ned, så spiller du 3 mod 2 ned, så skal de 3 jo kunne spille de 2 angriber væk. At en af de 3 skal kunne komme foran de 2 angriber. Så skulle lige så godt lade de 2 stå dernede og gøre det, ikke? Og det er ikke lykkes for dem endnu. Altså, det er meget på tværs, og så kommer der alligevel en lang bold. Så de får ikke sådan afgørende spillet sig fri af nogle Ørebro-spillere. Så Ørebro, de holder typisk svensk 10 spillere bag bolden hele tiden, plus målmanden. Og så håber de på, at der bliver sparket langt til dem. Ja, Albrechtsen måske kommer op og skabe en overtæt situation. Men der er et eller andet taktisk i det, kan jeg i hvert fald sige, med at man ikke gør presset færdigt, ikke? Falder langt tilbage hele tiden, og det er jo ikke noget, spillerne bare gør. Prøv at se det her igen. De vælger at prøve at forsvare kun på egen bane, og så se, om de kan holde det. Og det kan der være mange gode forklaringer på, men du giver i hvert fald noget initiativ fra dig, hvis du gør det. Ja, Brøndby-hold, som faktisk så ganske solide ud imod Boleslav rent defensivt, holdt tjekkerne stort set for målchancer hele kampen. Altså, det er svært ved at vurdere, hvor gode de der tjekker egentlig var. De så ikke så farlige ud, for der var faktisk også momenter, hvor de godt kunne have straffet Brøndby, når de lavede nogle boldtab, men det var de altså ikke dygtige nok til tjekkerne. Der virker de her svensker faktisk lidt mere determinerede og faktisk lidt hurtigere på boldene. Ja, altså fysisk er de klar. Det er der ingen tvivl om, de virker hurtigere. Og så har de fået det ind med modermælken, det der 4-4-2 i 2 stramme firkæder og 2 fremme, ikke? Så der laver de jo ikke mange fejl, de hjælper altid hinanden, stort set altid 2 mod 1 på bolden, ikke? Ja, det er fint lavet af Christian Nørgaard. Så Domisi med fremme. Det er godt lavet. Der får du lige spillet væk fra flere på svenskerne flest. Lad os se, hvad de så. Og det skal op Brøndby, og det bliver måske en kort variant. Nørgaard med indlæg. Og ikke rigtig luft. Nok under. Pige samler op. Fik træk her. Julesager sætter lige Harkinge solidt af. Flat indlæg. Og ikke nogen dårlig idé. En flade variant. Fine momenter her for Domisi og Julesager. Ja, og Nunes kommer også på forreste stolpe, hvilket gør, at Fridtjensson kan beholde sin position bagerst, hvor han vil alt andet lige være stærk, hvis bolden bliver chippet løftet. Så fin angrebskombination her. Måske noget, der kan være med til at få lidt selvtillid ind i de unge spillere. Det er altså et ungt Brøndby-hold, som man var inde på i indledningen. Et gennemsnitsalder på 22, men det er kun fordi, de har Martin Albrechtsen med, havde pillet ham ud, så har vi altså været under de 20 år, og det
det er et ungt hold, som Thomas Frank kan stille op med i dag. Ja, man siger, spiller for spiller kan de unge, der spiller her, jo godt være med. Problemet er lidt, hvis du spiller med så mange af dem, og så lidt mangler det anker, der skal være i de rutinerede spillere, ikke? Så kan det se lidt farligere ud for dem. Så. Fridtjonsson meget, meget tæt på at komme afsted. Godt i Robert til gengæld af Julsager. For hjælp af Frederik Holst. Julsager tager over. Lige før han får prikket den mod Fridtjonsson. Lever stadig for Brøndby. Fridtjonsson. Også afsluttet. En god mulighed, de havde her, Brøndby, for at sætte tryk på. Her kommer så det høje pres, som du efterlyst, Poul. Ja. Sætter mere gang i spillet. Man kan sige, det bliver lidt mere kaotisk, men Brøndby kunne godt have fordel af, at tempoet bliver øget lidt, og det gør det, hvis de går i højere pres. Fanger og bruge, uden de er i fuldstændig balance, så. Sådan. Ja, det er også lidt sjovere for Brøndby at kommentere herop. Et godt stykke på modstanderens banehalvdel, i stedet for at spille den rundt i firebakkæden. Fin aflevering fra Nørgaard. Nunez vipper den. Fridtjonsson! Og der er scoret. Der er ikke offside. Og det er altså ganske fornuftigt samspil mellem Rael Nunez og Holberg Fridtjonsson, som sætter den usvigeligt sikkert ind, må man sige. Det er ganske godt centerforwardspil af islændingen. Og det kom lidt på bagkanten af en god periode for Brøndby. Jamen det gør det, at det er faktisk fremragende spillet, synes jeg. Der er rigtig meget fart i deres spil heroppe omkring feltet. For flere spillere med i positionen, hvor det får den flyttet fint væk fra den der svenske zoneopdækning. Der, fin bold ind, falder lidt her, spiller så dybt med det samme igen. Det er fremragende lavet. Ja, det er så den bundrutinerede Patrick Harking, der fuldstændig snorks over i offside-fælden. Og det takker Fridtjonsson for. Selvfølgelig vigtigt for islændingen, at han, når han får chancen, kommer ind og viser målfarlighed. Fik sat et enkelt mål ind i efteråret i Superligaen. Det gjorde han i 2-2-kampen i Esbjerg. Fortrinsvis brugt som indhopper. Ja, kom op igen. De vil gerne spille deres forsvarskæde højere nu, lige så snart bolden går væk fra eget forsvar. Og så er der fart her. Så bliver der sat tempo på af Domisi. Og ikke nogen dårlig aflevering. Han ligger herover. Jeg tror, det er Nikolaj Laursen. Får lagt den tilbage til Nørgaard, der også får afsluttet med det samme. Og det har virkelig sat skub i tingene, den her Brøndby-scoring og den fine periode, de er inde i. Ja, fine ting fra Laursen, tror jeg, det var igen. De virker meget hurtigere nu, sådan til de sidste 5 minutter end i starten, hvor de var så tunge. Ja, det kan også godt være, at der har været lidt nævere. Altså, der er en del af de her Brøndby-spillere, som er et stykke væk fra holdet. De kan godt have sat sin spor i starten på det her Brøndby-hold, der lige skal også kunne finde deres rytme i forhold til, at der ikke er særlig mange af de her, der har spillet så mange kampe sammen. Domisi lige ved at finde. Ja, det er godt tænkt. Ja, det er det. Det bandespil, han inviterer til her, det er altså rigtig, rigtig godt tænkt. Hvis Fridtjonsson rammer den her, så er han helt fri til en skudmulighed. Domisi. Men de bliver stadigvæk hængende langt tilbage i deres organisation. Husk i aften, der har vi den anden kamp her i gruppe B, som lader Bodeslag mod FC Midtjylland. Og så lukker vi det hele i morgen i gruppespillet med Dynamo Moskva mod IFK Göteborg, og så i morgen aften Jablonic mod FC København. De sidste gruppekampe. Og så har vi så finalerne på lørdag. Man kan se tackling af Christian Nørgaard. Vi fik jo faktisk en lille overraskelse i lørdags, da Lebogram Piri kom for sent i sin tackling. Og vi fik ikke rigtig set det på billedet, men lige pludselig så var han altså på vej ud, og det
Det er noget, der er i den her turnering hernede. Der vælger man altså ikke at køre med røde kort. Der bliver det simpelthen bare en tvunget udskiftning, hvis dommeren vurderer, at der skal uddeles et rødt kort, så ingen af holdene kan få lov til at spille i undertal. Det er lige fint nok med sådan en regel for i forhold til den træningsturnering for modstander får heller ikke så meget ud af at spille 11 mod 10. Det er ikke nogen træne. De vil gerne have 3 fulde kampe, ikke? Man gør det også tit i Danmark i træningskampen, aftaler med dommeren inden, hvis det er, medmindre at det er dommer tit, det der, det vil simpelthen ikke, det er for meget af det gode, så simpelthen Lars nu får lov at sætte en ind, ikke? Og spille 11 mod 11. Så det er helt rimeligt, selvom det er en turnering. Det betød altså, at Lebo Gambi kun fik en halv time i den første kamp, og en af de 3, der har fået genvalg, Piri, Nørgaard og Dumic, var de 3, der startede inden mod Boleslav. Ørebro ikke så meget etableret kombinationsspil, de har fået bygget op. Det kan ikke ud til, det passer dem specielt godt at være i boldbesiddelse. Ja. Sasic. Domisi, der får lavet frispark. Man kan godt se en forskel på. Når Brøndby har den, det er ikke alt, der lykkes for dem, men i perioder, så er der alligevel en spiller, der gør noget ekstraordinært, lige en dribling, en lidt mere kreativ aflevering. Svenskerne er meget mere forudsigeligt. Og kom ind af Frederik Holst. Så en forståelse mellem Nunez og Julsager. Brixen igen, der kører bolden frem. Chipper den op mod Fridtjonsson. Ja, hvad han skal. Skifter Nunez. Nunez, godt løb af Frederik Holst. Hvem har han inden foran? Fridtjonsson er den eneste, ser det ud til. Og kan ikke rigtig komme frem. Han giver en del Ørebro forsvar, og selvfølgelig også Jakob Rinde. Altså et Brøndby-hold, som skal være klar om små 3 uger, så går det løs på. Ja, det gør det. Og de starter hårdt, Brøndby. Det er altså OB, det er Midtjylland, det er pokalkvartfinale, og det er FC København. Det kan blive ude på en fugl og en fisk. Ja, det de ikke når inden, det når de jo ikke der. Altså, der er det kampene, der er så hårde for dem. Der er så meget på spil hele vejen igennem, ikke? At det er, de har lige præcis en 2,5 uge nu til at være fuldstændig skarpe, når det starter op. Og derfor, selvom det er reserver, der spiller her, så skal nogle af dem jo også overbevise. Det her er sandsynligvis den sidste chance på nogle af dem for at få lov til at spille inden. Så hvis, når Thomas Frank skal udvælge de der 14-15, han måske tror mest på, plus dem, der er lige efter, så bliver det jo sorteret nu. Ja, Brøndby har altså kun den her finale, eller afgørende placeringskamp på lørdag, og så har de en træningskamp imod New York, som de spiller den 10. februar, mener jeg, der. Ja. Så de 2 næste kampe skal gerne være startet
indskiftningerne, så den er ikke gratis, den her på ingen måde. Og der er det jo fint, at det bliver spillet i Portugal, og det er en turnering, og det er et hold, de ikke plejer at møde og sådan noget. Det er jo fint. En lang aflevering, som havner hele vejen nede hos Michael Falkeskov, som egentlig ikke har haft så meget at se til, udover 1-0-målet. Jeg synes, efter de kom bagud, det var lidt Brøndby, så strammer de lige tempoet lidt, og der har jo Bro været meget dårligere. Ikke? Altså, nu er det kun Brøndby, der spiller her det sidste kvarters tid. Det der wake-up hjalp måske lidt på det. De virker hurtigere på bolden, de virker hurtigere i tanker og i deres løb nu. Nunez trækker også en del ned i banen, må man sige. Her løber han direkte ind i en blindgyde. Piri Fogg, ikke bremset dermed. En friløber lige pludselig, og det er Sebastian Ring. En svag afslutning. Der var altså lidt mere konsekvent, da han scorer til 1-0. Og det er en kæmpe fejl. Startende med Nunes, der er ikke nogen, der regner med, at han skal drible 5 år, og så når de ikke organiserer sig med resten. Og det er lidt meget fejl nu. De får skabt noget overtal. Jusager viser vejen her. Dumisi, skot tilbage. Den var der ikke nogen, der var med på. Der er stor misforståelse. Ja, det er godt nok en tynd afslutning, det der på. Det er helt fast. Han når ikke at blive presset, så han har al den tid, han skal bruge. Jo. Du ser igen med fin vending. Der er ikke nogen god aflevering. Frederik Holst bygger op. Nikolaj Laursen. Og der gør det simpelthen indtil videre. Den unge Nikolaj Laursen, der får bolden igen. De skal have skiftet spillevæk nu, for så mange svensker, der er derovre det. 7-8 stykker, ikke? Så skal du lidt hurtigt have bolden bevæget mod venstre, så de ikke når sideforskyder og dermed holde pres på boldholder. Gør de det, svenskerne. Det er godt arbejde, dem nu ender den tilbage ved Falkeskov. Det der kunne være noget, der kunne udgøre sig til et indlæg, eller så ender de hernede igen. Der er lige ved at få taklet over til Fridtjonsson. Og til de der først er kommet ind nu, måske kommet hjem fra arbejde, så er det altså Atlantic Cup, vi er i gang med her på TV3 Sport, som skal stå Brøndby mod Ørebro, og det er den sidste puljekamp. Brøndby skal bare have et uafgjort resultat, så kvalificerer de sig til finalen på lørdag. Et uafgjort resultat, som jo vil betyde, at den her kamp skal ud i strafsparkskonkurrence, men det kommer til at blive en konkurrence, der eventuelt vil have karakter af kosmetik. For uanset vinder af strafsparkskonkurrencen, så vil Brøndby med det her uafgjorte resultat tage førstepladsen i puljen. Og så er Brøndby hold, som har lavet en del ændringer i forhold til det hold, som spillede i lørdags imod Boleslav, vandt 2-0, hele 8 ændringer. Så altså de unge, der får chancen i dag. Og indtil videre ser de ud til at vokse med opgaven. Nunez med fint træk, det er lidt for langt, og så en hård takling. Må vi også sige, at Eidur Sigurðsson, som har været et hårdt bekendtskab for Brøndby-spillerne, var også ham, der slang en albue i hovedet på sin landsmand, Holmberg Fridtjonsson, i kampens indledning. Den er altså også lige på grænsen i en træningskamp. Han vil hæve, at han rammer bolden, og det gør han også. Det gør han også, det er en risiko, han går ind med, og voldsomheden i det, ikke? Ja. Det er ikke Premier League, så
Men Brøndby holdt i total dominans, så dummede sig, kan man sige, en ekstra gang, hvor svenskerne kan komme foran, men ellers er det kun Brøndby nu, der spiller. Som vi også havde håbet og forventet egentlig. Sigurd Bjørnsson, som har været en tur hjemme på Island på en lejeaftale og spille i sidste sæson. Jeg håber lidt på den. Ariel Nunez, som selvfølgelig vil være ked af at skulle forlade kampen så tidligt. Fik blot 8 minutter i kampen i lørdags. Han har været ude i store dele af efteråret med en ankelskade, som han fik relativt tidligt på sæsonen. Men ude at gøre comeback mod efterårets afslutning. Ude efter Martin Albrechtsen. Den bliver svær. Ja, den fik han ikke drejet ind. Ej, der får de lukket ham ned lige med det samme. Nej, det er godt. Nunez, der humper rundt i bunden af billedet. Og spørgsmålet må jeg så, hvad han har arbejdet med derude, Thomas Frank. Han har altså 2 keeper på bænken, Radetzky og den helt unge Andreas Hansen. Så har han Martin Ørnskov, Szymanowski, Timo Pukki, Patrick da Silva og så Daniel Stykler sidder også på bænken. Stykler det der. Nu må vi se. Nå, forvent sig om. Ja, det er godt lavet. Og man er gået ned i vandet og få vendt rundt. Hulsager skaber de overtal. De rigtig gerne vil have mellem svenskernes midtbane og forsvar. Ja. Og det bliver altså Daniel Stykler, der skal ind i stedet for Ariel Nunez, ser det ud til. Ifølge den her mulighed, Nikolaj Laursen får lige dribblet måske en anelse for meget. Og Laursen prikker den fint videre mod Fridtjonsson. Men lige lidt for smart en aflevering i anden omgang. Ja. Der skal meget til at lade sig over om blive fældet af sådan en. Og husk, at vi har kigget på Brøndbys efterår. Vi blandt andet snakker lidt om Akkers comeback i den gule trøje. Det gør vi i et program, vi sender umiddelbart efter kampen her. Der er nogen grund til at blive hængende her på kanalen, men desværre må Ariel Nunez altså forlade banen. Fik et ordentligt skrub over foden, og han må gå ud til behandling, og ind kommer Daniel Stykler. Det er nogen yngste debutant i Brøndby-trøjen. Superliga-regi i hvert fald. Vi må håbe, at Nunez, at det ikke er samme ankel, som han har haft så stort besvær med. Domisi til Stykler.
Hjultager. En aflevering direkte i hænderne på Renne. Så jeg tænker på det der spark fra midten, Nunez havde. Så godt tænker man, at man lige prøver at teste ham lidt mere, ikke? Ja, han så ikke så stærk ud måske. Nej, i den situation. Nej. Det er lige, at de har flere så mange angreb lige nu, at det lige udmønter sig i et slutprodukt, som gør, at du kommer ind og får afsluttet. Der er ingen tvivl om, Brøndby har initiativet fuldstændig nu. Men at komme ind og skabe halve chancer og oplagte chancer, det skal de lægge på, jo. Nikolaj Laursen bliver taklet, men de presser godt på nu. Brøndby, Dumic, Frederik Holst. Gode kombinationer mellem Laursen og Holst. Stykler. Hjulsager venter lidt for længe. Ja, desværre. Det er flot spillet, eller hele opspillet i det. Kommer der så en kontra nu. Dumic for at bremse det godt. Så. Piri, der går til den. Over for Sebastian Ring. Han er jo splejset at se på, Piri, men han viser, at han godt kan flytte modstander. Ja, altså meget god saft i hans krop der, ikke? Altså god balance og skubber først. Offside på Karl Holmberg. Albrechtsen over fødderne på Hjulsager og Fridtjonsson og får lavet frispark. Islændingen og kan fortsat 1-1 som skrevet stå på mål af Sebastian Ring og Holmberg Fridtjonsson, men det har altså været Brøndby-mandskab, der har siddet på tingene faktisk. Også for det første kvarter, hvor de så noget rystet ud Brøndby, men ellers synes jeg, de har svaret ganske godt igen, og må ikke også, at træner Thomas Frank har været godt tilfreds med det, han har set i første halvleg, taget betragtning af, det er altså et B-kæden, for at sige det mildt, Brøndby stiller med i dag. Ja, men de har styret det fuldstændig. Efter de kom bagud 0-1, højere tempo, langt flere kreative aktioner i Nørrebro har. Der er mange flere uforudsete ting, Brøndby gør angrebsmæssigt, virker også hurtigere. Nu virkede meget langsomt første kvarter. Og Stykler med en god aflevering mod Nikolaj Laursen. Han får streget den fint ind, Laursen, men kommer igen for tæt ind under mål. Det er ellers de her situationer, vi gerne vil se. Den unge kandspiller i, sådan 1 mod 1. Og lidt mere tro på det, så kunne han måske have taget udfordringen op, men det er altså stadig en stor scene for en 16-årig knæk, det her. Ja, okay. Stykler også sådan, han har, hvad skal man sige, den der trang til at komme i feltet. Du kan regne med ham derinde i samme øjeblik. Muligheden er der løber, for det er jo en anden type end Nunez. Han er sådan lidt mere en go-getter. En spiller, der blev hentet for et år siden i Lyngby. Også den fysik, ikke, der skal bruges mange gange som øverste spilstation. Han vækster lidt, det kommer jo helt op og falder så lidt tilbage igen, så det har jo ændret sig lidt fra, at Nunez også går meget langt tilbage og tager fat i bolden. Men igen kan man sidde med en Szymanowski ude og sige, var det ikke nu?
Og han må godt nok føle sig forbigået lige i øjeblikket, Szymanowski. Og spørgsmålet er, om der bliver arbejdet i kulissen på en løsning for Alexander Szymanowski, for det er jo sådan nogle tegn, man godt kan tolke lidt på. Ja. Ikke fordi, at vi har fået noget at vide af Brøndby-lejren, men der er jo stadig transfervinduer åbne rundt omkring i verden. Kina, Rusland, Skandinavien. Jeg ved ikke, Argentina må man næsten også være åben. Ja, sikkert. Så det er jo et signal til både ham og hans agent om, at det er nok en god idé. Hvis du ikke kan spille nu, så skal du godt nok lægge meget på. Du er selv inde på det. De næste træningskampe, det snapper til. Det er 3 uger, så skal holdet sidde der. Ja. Ja, det vil være en forfærdelig situation for Brøndby at komme ud af, at det ikke er de rigtige, der spiller første kamp, ikke? Så skal til at ændre der efter en lang opstart, som jo er meget, meget længere, end du har i sommerpausen. Og så skal du kunne nå at justere, at det vil være ekstremt uheldigt, hvis du ikke rammer de bedste 12, 13, 14 med det samme. Så det har lange udsigter for. Ja, det er noget af stregregningen for det her Brøndby-projekt. Han blev hentet med rigtig store forhåbninger for spansk fodbold. En betragtelig transfersum, så vidt jeg husker. Og det første periode på en lejeaftale, men den blev altså vekslet til en permanent aftale, som kostede en del for Brøndby. Og det var altså det nye Brøndby dengang. Der ikke var så mange penge i kassen igen. Det er jo ikke rart for nogen, at han er på lejeaftale, og så bliver vurderet som værende stærk nok til at smide penge. Og så det ikke virker. Og så må man nogle gange gøre det, hvis det så på trods af det ikke virker, jamen der bliver jo taget fejl, så må man se, om man kommer af med ham. Han det er jo lidt for meget på bundlinjen, der går til ham, ikke? Ja, han løber nok ikke gratis rundt ud på Vestegn i hvert fald, Alexander Szymanowski. Og samtidig har du en spiller, der slet ikke ser sig selv som nummer 20, jo, eller 22. Og det kan man så sige, det kan man så være meget mere ligeglad med, hvordan spillerne føler det med det, men det er mere den investering, du har i det på løn og så videre, ikke? I hvert fald problemer her. Det er nødt til at lave et frispark. Jeg ved ikke, om det bliver et hjørne. Jeg synes, jeg kan høre det Fækkeskov lige fortæller sine holdkammerater, at der er så hjørnespark. Ja, ikke helt. Men det bliver altså frispark. Men han vil have dem til at dække, som hvis det var hjørne, ikke? Det kan selvfølgelig være, ja. Den er så tæt på linjen. Og der har de selvfølgelig en helt klare skabeloner, de skal stå efter Brøndby-spillerne. Han kommer godt ind faktisk. Og det er en ganske stor mulighed. Ørebro, de får her. Det er en kæmpe mulighed, jo. Hvis han ikke hætter den ind i sin egen. Han er jo fuldstændig fri. Der. Nej, den skulle de have fået mere ud af. Kommer tæt ind under, men Fækkeskov gør sit arbejde. Altså, jeg troede lige, der var mere plads. Men der er god opbakning nede i Ørebro-forsvaret. Og det er meget frisk tænkt, ikke? At når du får startet den der, de bliver jo alene næsten, hvis han lykkes med den. Ja. Det er ikke en dårlig idé, at have Domise liggende deroppe på hjørnespark. Men vi fik altså ikke mere for en første halvleg, som jeg synes er blevet bedre og bedre. Som tiden skred frem, og et vaklende Brøndby-mandskab kommer. Ta fram bollen! Utmana! Balans på! Balans Anders! Kör då! Chega! Tuffe! Kom igen Per! In och tugga!
Não falei nada, porra! Não falei nada, pouquinho! Só falei pra ele, pô, na primeira. Kör bara! Högt och brett bara. Vem dela, vem dela! Sai, Badinho, sai! Dela, vai nas costas! Aqui na frente do outro! Vamos, vamos! Agora dela! Aqui dela! Aqui dela! Bate dela! Slå inlägget! Vai entrar da área! Vamos chutar, vamos chutar, vamos chutar! Não transfere não! Dentro da área, qualquer chute é perigoso aí, não transfere não! Inom 7 minuter så kommer hit på 58. Deu bola. Kom, tar du den! Passerar du linjen? Nu kör vi! Koncentrera lite, kom höger. Kom igen! Sätt upp! Utmana! Skapa hålen! Gå Abbe! Det är färdigt för någonting. Isso, Natan, vai diminuindo. Manda upp. Kommer du in? Kom igen! Kom rätt! Kom här, hej! Upp in bak, andra boll! Tuff! Fortsätt att utmana en lagdeltaget för att få hålen. Så ja, ta fram den där så du kan. Hej boll. Gå Lundvall! Och så är Viktor med. Varför gör man boll? Nu hamnar vi.
Paulinho, joga o jogo, Paulinho. Måste spela fri. Nu tar du Lars. Fram bollen och så tidigt. Fortsätt, vi spelar på. Låt den gå. Utmana dem, tvinga fram spelare ur deras led. Kör Jesper, kom igen. Bra boll. Ensam. Vänta och kör upp. Vänta så kör vi direkt. Ta fram den nu. Fortsätt att göra de läppiska i djupled. Abbe, gå! Nu kommer han. Segura där, kom. Valeu. Já tinha ganho a frente dele, né? Daniel quer jogar. Da bola. Põe no chão e joga. Não dá pra eles a bola. Opção no chão. Opção no chão. Valeu, David. Bra Per. Yes, bra Abbe. Ingen vitt. Ta Mobeck och ta fram bollen. Ta fram och så spela de aktioner du behöver. Ta fram, sätt upp Lans. Ja. Bra spelat. Okej. Victor Anders. 4-1 e 1. Fala com o Vadinho, tá? Tá na linha da área, então o Vadinho tá do teu lado. O Vadinho atrás de você aqui. Pra proteger o David e o Paulinho. 4-1, tá lá.
Vesper, sätt dig på den, yes! En gång till, Fischer, kom igen! Fortsätt, bra jobb, underbart, yes! Där är vi, tugga, bra jobb, härligt Jesper Mans! Bra gubbar! Hej, stanna Frick! Simon, nummer 5 år. Kom igen Simon! Frick! Hålla bollen igång. Vilka då? Av lite då. Vai caminhando, vai tirando. Sai você, Deus! Progride Everton, vai com o terceiro, Progride com a bola e joga o dente se apertar. Vai você com o terceiro, velho! Nu går vi, kom igen! Vai, Edgar! Vai, Daniel! Vou tirar muito em cima, adianta tudo, hein? Aí você vai no terceiro. Zagueiro, a gente vê aqui, a gente adianta um pouquinho, para o nosso time. Vai ali, mas numa margem de segurança para você ali, tranquilo. Fica numa margem de segurança ali. Deixa. Ó, tem muita gente lá, corre pro lado da bola, vai pro lado da bola, pode jogar pra trás. Vai jogar pra trás, boa, Badi. Hej Miami! Håll i på med! Onato! Onato, tá bom? Boa. Satsa! In i deras box och kriga! Sätt upp ordentligt! De kommer på den här bollen nu! Aggressiva ledningar! Kom! Acompanha ele! Olha o outro lado, capricha! Toma! Boa, gente! Boa, Nata! Grande. ¿Qué coge casi toda la portería? Coge casi toda la portería. Claro. No, este también es chico. Una torta de tenis vale por lo menos 32. ¿Tú ves? Kevin!
Jobba med den! Simon, kom ner! Vinna! Här! Kom ner! Vänster! Adro! Kom in! Och Marcus! Lås den då! Vi låser den! Kom igen boys! Stå upp! Åbäck, 2 minuter till så tar vi bytet. 2 minuter till. Kom upp! Everton! Skabia! Hej! Så ja. Boa! Skabia! Vamos lá! Yes, kom igen! Fortsätt! Tuff! Håll filmen! Kom efter, kom upp! Kör! Fortsätt! Upp! Hej! Ai, caralho, não olha aqui. Bra! Vai dela. Vai chegar. Vai jogar pra trás, posiciona, gente, posiciona. Fecha o eixo central. Boa. Upp eller över den! Ja, så gör vi. Ja. Nu är vi där, ja. Bra, Mackan! Lämpligt att ta det. Ja, det vet jag. Go! Move back! Sub! Kör Viktor. Bra Roddan! Gå ner! Marcus!
Upp och kör nu. Tillsammans med Per. Och kör på mittbackarna. Så spelar de ytterback så går vi med kanterna tidigt. Simon Orbe var med och gå tidigt på deras ytterback. Lite högre, lite aggressiva nu. 2 forwards med Roddan och Per. Forward nu, Roddan. Passou dela. Bra gjort. Fortsätt! Ja, ta de metrarna då. Upp! Kom igen! Upp! Pressa Per! Jesper. Tryck upp, kom upp. Ta den då, Henning. Ta ytan, Henning. Bra. Gå över! Det är bra, okej. Ha god tanke i alla fall. Stark Per, stark! Hej! Löp! Nu trycker vi nu! Varför spelar den så tidigt? Han fick ett jävla dåligt beslut. Tryck! Tuff. Marcus, upp och kör. Gör igång, Viktor! Vidare! Posiciona agora. Posiciona. Aí, ó. Ta fram bollen! Henning. Snabbt. Victor Nilsson. Brettmans, högt och Brettmans. Ensam. Stäng det! Kom! Mans, kom med. Victor, snack! Ja, kommer snart. Kommer. Ja, men nu det kommer. Då byter jag om 1 minut. Då får lite vara. Sista gul! Henning, kör upp här. Ja, jag ligger. Kom igen, gubbar! Jesper, den igen! Adianta dele, que rebote! Högt och brett när vi har bollen. Sago! Bra
jobb! Nu har vi ett jävla läge och inte slå bort. Bra försök! Kör! Hjälp honom Normen, säg något! Byte! Karlström! Jesper över på vänster. Vänsterback. Lira höger. Andreas, Bra, Kalle. Alexander. Håll igång bollen! Håll igång! Kom igen. Spela över. Hårda passningar, kom igen. Sätt tryck på dem, ta fram den igen, spela fri varandra så kör vi. Ta fram bollen. Kom in centralt du Viktor. Viktor kom in centralt. Lans också. Kommer! Kom igen Viktor. Boa, Bade, boa, Cléo. Tryck! Tava! Bade! Valeu, pronto. Briga. Bora. Ring. Så går vi Lille. Fint anfall. In i box. Kom hem! Tuff. Boa! Vi fortsätter, vi kör. Vi ska göra ett mål, boys. Kom igen. Vi ska kvittera här. Hayda. Vai, Cléo. Tira daí. Joga no chão, Cléo. Pega no chão. Protege, Cléo. Linjen vänster! Bra Linjen jobbar! Bola! Tål emot!
tuffare nu! Tuffare inne nu! Okej. Anton, upp! Lägg in! Gå upp! Av andra bollen! Bra Jesper! Åh Jesper, det är hit! Stäng! Ja, vi kör på! Vi ska ha ett mål, kom igen! Jävla vilja nu! Torka sista! Två! Komma i! Var det nästa? Fall ner! Du går på här. Jag kastar på din, Lili. Kastar på din. Passå! Ja! Jogar pra trás, fecha o central pra jogar pra trás. Vai jogar pra trás. Kom igen nu! Vamos um pouquinho, vamos. Boa. Diminui. Lá já. Já, meu filho. Inte hem! Norberg! Ta fram den Lans, kom igen! Lämna diagonal Lans! Där ska vi vara! Kom igen, håll ut med! Organiza aqui, Cléo. Ska du sätta mittfältare i spel? Upp henne! Ja! Uppe! Bra gjort! Kör, bra! Bra boys, fortsätt! Ja, börja ner och vinn bollen först och sen upp. Andra bollen, Abbe. Bra Leon. Hej. Volta, Neta! Uppe. Bora, Couto. Segura. Saindo organizado, Gustavo, as costas do... Olha lá, David, o 10, David. O 10 lá, as costas do Daniel. Arrumadinho aqui, boa, David. Isso, Felipinho. Vai fazer o gol. Calma, Daniel. Tá bom, Daniel, calma.
Tre. Não pode ter contra-ataque, hein? Tem jogo, hein, Paulinho? Paulinho, não tem contra-ataque. Não tem mais contra-ataque. No 13 aqui, ó. Pode ficar os dois no rebote. Adianta, Lázaro, Lázaro. Markera så är vi tätt. Markera tätt. Calma, deixa eu jogar, deixa eu jogar. Ele bate bem, acredita na bola. Não tem, não tem, não tem. Faz, faz. Kör, kör. Boa, David. Lägg ner bollen, lägg ner bollen. Kör, kör. Helt rätt pass, men. In på hörning. Rätt, Jesper, se på till. In i box! In i box! Bra, Lideran! Bär ut honom! Fan, han bara kastar sig. Håll sig i boxen nu, få in bollarna. 3 minuter. Kom igen killar, vi står! Fan, är det möjligt? Kom in här, det är Viktor. Ja? Alltså kasta på din Viktor. Arvid, kom ner! Nej, Viktor ner. Direkt, kom ner! Backa av, backa! Kasta bollen, jag lämnar fram dina bollar på. Lideran, stå bara! Stå bara, Viktor! Hej! Vai você, diagonal, entra na área. Entra na área. Pra trás! Pra trás, Nata! Nata! Tá bom, valeu, vamos. Kom efter! Bra flick! Pressa! Aperta ele, pode jogar pro goleiro. Ganhamos. Ladrão, David, 2. Não foi nada. Kevin tar. Ta duellen! Uppsamling grabbar! På mål, kom! Och så returerna nu! Etta på returerna, Rodén! Anton! Tira på honom! Rebote do goleiro, Cleberson, rebote do goleiro. På mål, Simon, kom! Grabbar! Kom jobb!